Hvis det I er pisset for en rev, lugter af marijuana. Det medførte faktisk til, at den politipatrulje, der troede, de havde fundet en stofmisbruger, bare var stødt på en rev, der pissede. Hey Robin, hvad har du været i gang med den sidste måned? Eksamenerne. Åh nej, eksamenerne, de er ligesom ens venner. Der bliver stillet alt for mange spørgsmål af dem. De er mega svære at forstå. Man får unødvendig viden fra dem. Der skal altid masser af søforklaringer til, og så fejler man altid. Hvad har du ellers brugt tiden på, Robin? Harbo. Harbo? Det var jo lidt Harbos skyld, at jeg mødte som Ritter. Nå da, ja, altså det giver da god mening. Altså, i det spil, der kan du skaffe det tøj, som du aldrig har råd til i virkeligheden. Okay. Er der ellers andet, du vil tilføje, inden jeg går videre? Folk tror, at YouTubere, de optager hvad som helst. Hvis vi YouTubere skulle optage alt, hvad vi lavede, så skulle vi jo også filme, når vi sidder ude på toilettet og skider. Altså, hvem fanden gør sådan noget lort? videre til den næste YouTuber. Hvad så, Morten? Hej! Lars Larsen, er det dig? Er du blevet balletdanser? Nå, okay, jamen du holder vel nok pause fra at krølle laner, hva'? Men Morten, jeg ved altså godt, det er dig i forklædning, okay? Jeg er altså ikke dum, vel? Og alle jer inden for X-Factor, kan I ikke snart holde op med at invitere alle de der børn der til X-Factor, for fanden? De er for fanden ikke pædagoger, de der dommere. Jeg håber, du kan synge bedre, end du gylper, Morten. Ah! Ja, det lød som om, du virkelig skulle skide der. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må gerne dele videoen med en ven. I må gerne kommentere, hvad I synes om videoen nede i kommentarfeltet. Og så må I meget gerne subscribe til kanalen. Husk også, at I kan følge mig på de sociale medier, hvis I gerne vil have flere updates fra mig. Jakob Jensen, kys foran kamera. Oh. Du kan tage en seriøs kys. Dramatisk musik.